Så tager vi det. Så er vi her. Det er så forsigtigt. Ja. Ej. Frederik. Frederik opfatter ordentligt. Frederik, din ejer. Frederik, dog. Frederik. Hvad laver du, Frederik? Hvorfor opfører du dig ikke ordentligt? Frederik. Hvorfor opfører du dig ikke ordentligt, Frederik? Skal vi ud og ride? Jeg vil altså gerne ud og ride nu. Jeg vil ud og ride, Frederik. Kom nu, Frederik. Og ride uden hovedtøj, Frederik. Kan vi ikke ride uden hovedtøj? Vi dækker sadet på, Frederik. Ja. Frederik. Frederik, hvorfor vattede du mig? Frederik, det er fedt. Frederik, han vil ikke lade mig være. Frederik, lad mig så være, når jeg gider ikke have det. Kan ikke vende den vej? Jo, det skal den vise os. Nå, det bør være det foran. Du drøm i min pyt. Så er det ikke en, der siger. Så er det ikke mere, end det kom. Sådan, godt Frederik, jo, sådan. Nu Frederik, kom nu, jeg skal op. Så. Flot Frederik, du fik den på. Dygtig, Frederik. Dygtig, Frederik. Du er dygtig. Skal vi travle? Dygtig. Skal vi ride i galop nu? Flot, Frederik. Du er dygtig. Flot, Frederik. Nej, Frederik. Var du dygtig? Vi tager fri. Kom, Frederik. Lad os lægge den her sådan. Vi skal springe. Kom, Frederik. Vi skal springe over den her. Den vender her. Ja, det er ikke her, vi springer. Vi springer bare herhen. Ja. Vi springer her, Frederik. Kom. Kom, Frederik. Nu skal vi springe over tagen. Nu skal vi altså springe, Frederik. Er du klar til at springe? Frederik, du må ikke slå mig af. Yeah. Frederik, du skal ikke slå mig af. Jeg skal jo lige have de her på. Sådan, Frederik. Nu finder jeg sig af. Så. Er du klar, Frederik? Dygtig. Og så pas på, Frederik. Au. Ups. Au.
faldt af. Au, au, det gør ondt. Hjælp, hjælp, hjælp mig. Anna, Anna, Anna. Min hjælp. Nej. Hjælp. Helene, er du okay? Nej, det gør frygteligt ondt. Altså, hvad et der i din... Frederik, han ville travlt overtaget, så hvad faldt han? Skubbede han, faldt jeg af, og nu er jeg brækket benet. Åh, nej. Vi må ringe efter læger. Vi må gøre noget. Jeg har brækket mit ben. Mit ben. Hvor var brækket jeg også ben? Mit ben. Og så blev Frederik sat ind. Au, mit ben. Kom ind, Anne. Nu sagde vi nu. Så kom. Ja, Jane, hvad skal vi da gøre, Jane? Hov, det er ret, Jane, lidt. Det ved jeg ikke, Anna. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, siger Jane. Hvad med Helene? Ja, hvad med Helene? Ja, hun er jo kommet til skade. Hvad skal jeg gøre? Au, hurra, det er så farligt. Jeg kan ikke stå selv. Jeg kan ikke stå selv, mor. Det er farligt, mor. Ja, yes, Ida, det ved jeg godt, siger Jane. Det er farligt. Hvad skal vi da gøre? Mor, au. Må jeg da ride på Malika nu? Må jeg ride en lille tur på Malika? Bare en dragtur eller noget, uden med sadel på. Bare en dragtur uden sadel. Ja, det må du gøre. Kan du hente hende? Ja. Vi går også lige en tur. Hej, Malika. Flot, Malika. Sådan. Kom, Malika. Kom, Malika. Nu rydder vi lige lidt her. Malika, du skal ikke med mig af. Med mig af, Malika. Au, altså. Au, Malika, du skal da ikke. Altså, Malika, du kunne da ikke bare smide mig af hele tiden. Hvad? Nej, Malika. Så, nu er jeg her. Wow. Sådan, nu er jeg her. Ridende på Malika. Jamen, det var fint. Har jeg hentet taget? Ja. Taget, siger. Ja, taget er her, skam. Det ved jeg godt. Hvad skal vi ellers lave i dag? Ja, kunne du ikke tage en dragtur og tage din sadel på? Jo, jeg kan godt hente den. Jeg låner bare en anden sadel. Det går nok. Ja, du kan bare låne sadel. Ja, sådan, mor. Og sådan, Jan og Anna. Nu rider jeg lige en tur derude. Og jeg rider nu. Ja, min skat. Rider du bare en lille tur? Har du hovedtøj på? Nej, jeg har lyst til at ride uden hovedtøj. Fordi det er svært at have hovedtøj på hestene. Jeg rider bare en lille tur derhen af. Det er flot, men I kan det. Jeg vil da se, hvor dygtig du virkelig er i dag, men I. Du skal ikke springe, Malika, fordi det har jeg ikke lært endnu. Kan vi godt, men du må bare ikke endnu, Malika. Du må ikke springe endnu, Malika, fordi... Så, nu sidder jeg rigtig der. Nu trykker jeg. Men nu stak Malika. Nu stak Malika virkelig rigtigt af. Nu gik hun væk. Mor, hjælp! Hvad er der, Malika stak af? Hjælp mig! Hjælp, mor! Mor, Jana, hjælp! Hvad er der?
Melika, hun stak af. Hun er der, hun stoppede af. Jeg henter lige noget herhen ved vaskepladsen. Jeg henter lige den skrige. Melika, farnerne er bare. Melika, kom her. Så, nu fangede de Melika, og Monika var her. Så, Melika, nu skal du tilbage. Nu skal du med. Godt. Flat, jeg bare ved, Melika. Ja. Det var godt, Melika. Så. Det sådan. Vaskepladsen, hvor man lige skal hen og strides. Så Malika, er du klar? Ja, Malika, er du klar nu? Jeg bliver strilet. Flot, Malika. Flot, Melika. Dygtig. Så. Flot, Melika. Ja, jeg skal lige bruge den her. Ej, Melika, stop. Stop, Melika. Vi ses i næste video, og mange tak for en følge, en fan, og det er jeg rigtig glad for. Så mange tak, vi ses i næste video. Tak for i dag, hilsen Ida. Så ja, vi ses, følg med på den her kanal, like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej, farvel.